så det de andre lige kan få lov at... Emil. Bare lige sætte dig. Mange af Kom så, Jacob. Så er du klar, Christoffer? Han filmer allerede. Nej! Yes! Der var der en, der faldt ned. Okay, skal vi lige prøve en gang mere? Prøv lige igen. Jeg er bagefter Jacob. Jamen, vi skal lige prøve alle opgaven. Jacob. Jo, vi filmer. På én gang. Ja. Nu er stadigvæk Chris. Det kan stå klap hver gang. Det er helt irriterende. Hvor irriterende. Jeg er bare hele tiden. Du klarer den sgu da ikke, den der. Den der? Den er ikke til mig, når du sgu ikke klar. Skal de ikke stå op? En af dem på. Det gør vores. Ikke helt huske at stille den her. Lad det være. Fedest. Bare køre ind i den, Jack. Have it your way. Hvad mere? Dæmning? Nej. Vejligger. Nej, ikke. Kiwi. Vejligger. Vejligger. Der er også for der er blomst der. Flot. Det fungerer jo. Helt sikkert. Sæt lidt. Jeg kan nu før det. Nej. Mangler vi så? Nå ja, dem. Jeg tror, det er faktisk den sidste. Hvad med der solen og bilen? Den der solcelle, den er jeg ikke helt sikker på. Hvad med bilen? Vores stille. Jakob, vi prøver bare lige solcellen. Sådan her, tror jeg. Bare lige for en sikkerheds skyld. Ej, måske var det sådan her. Giv mig. Der. Sådan her, den ja. Du ligger bare lige over på alle de Nå andre. ja, biler. Biler. Glem det. Den har bliver fedt bil. Den var på nogenlunde. Ja. Du skal trykke på den samme knap igen. Okay, fedt.